også Amalie for det, ikke? Hvor er det søtte, Stine. Fordi Holly fik også to sidste, hun har herhjemme. Fløjter? Det er fløjteslikpinde. Den har vi da fået før. Nå, er du ude på besøg af Stine og Stines hund, Molly? Hvad lige? Molly? Stine, din hund vil være med. Nej. Molly. Kom her. Ved du hvad, Sofia elsker kinderæg. Har du prøvet det før, Sofia? Nej. Det er jo ikke rigtigt. Nej, er det ikke rigtigt kinderæg? Nej, det er som man skal spise med en ske. Ej, det er løgn. Nej, det er rigtigt. Ej, dem kendte jeg slet ikke. Ej, hvor sødt. Jeg kender dem godt, fordi jeg har set en film. Når du har set en film, prøv at se. Ej, så der er chokoladedelen med en ske der og legetøjsdelen. Du kan prøve at starte med den her skab til legetøj. Prøv at se Molly, hun vil bare være med, Stine. Ja. Og du har købt berliner, hvor lækkert, Stine. Ja, det er, vi købte den faktisk, fordi Steph elsker berliner. Ja, de smager også godt. Oh, nå, det var ikke. Jeg troede, det var legetøj. Ja. Ej, de har været i køleskabet, så de er helt hårde. Der gør ikke noget. Det skal hun nok finde ud af. Hov! Hov! Legetøj. Hov, du skal lige samle op, ikke Molly tager det, Sofia. Ellers finder vi bare en rigtig ske til dig, ikke? Så er den ikke... Sofia, du er vist ret forkælet nu, du går hjemme. Amalie var så jaloux over, hun ikke skulle med. Nå, vi må meget gerne komme igen snart. Jamen, hun sagde, ej, måske ud til Stine, og jeg skal bare i skole. Så sagde jeg, Amalie, du er nødt til at passe din skole. Se, jeg fik en sommerfugl. Ej, skal vi have sommer med for dig? Jeg sagde, ved du hvad, så kan det være, at Stine kan komme i efterårsferien, men jeg har en helt uges efterårsferie. Ja, det kan jeg. Så siger Mae, og jeg skal også snart i biografen, med Stine. Ja, det skal, så ja, det skal jeg nok spørge Stine om. Malika? Kan du op og lægge? Ja, nå. Jeg synes, at det er virkelig under sød. Hvordan spiser man det? Prøv så her. Er det fordi, den er hård? Det kan godt være, vi gemmer den anden måske. Du er vist lidt forkælet. Nå, men kan du så ikke tage slikpinden? Måske skal den bare være lidt ude for køleskabet. Vi kan bare lige sætte den lidt her. Skal den, ikke? Kan vi gemme den? Den kan jeg spise fire. Så har du også en her. Det er virkelig et flot hjem, Stine har fået. Hva? Stine er flyttet, og Molly er halvanden år. Ikke, Molly? Er det ikke sådan en hund, Linse har fra Bryggen? Det er det jo. Eller er det Gekko, der lige har fået valpe? Nej, det er ikke den samme som Gekko. Den er den samme som Chino. Nå, Chino hedder den. Nå, du er så sød. Skal vi lege? Åh, du er så sød. Gider du godt lege? Skal jeg komme og tage dig? Skal jeg komme og tage dig? Hun gider ikke rigtig lege, Stine. Det er så skønt. Hun har faldet meget mere til ro, hva'? Ja, hun er også halvanden år. Hvad er den her elastikskab? Mm. Mm-hmm.